Tá, pera, pera, pera. Cadê mai? Cadê mai din? Baba Bowie. Cadê mai? Ich glaub sam, ich glaub sam. Nein, ihr braucht Sam, ihr braucht Sam, bring ihr braucht Sam, fuck the big dog. Boys. Und die Gegner kann ich gar nicht mit Shotgun die holen. Hey, nein, nein, nein. Blub, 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 kæft, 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 har den her, jeg caller den. Men jeg døde altså, så det... Ikke lys! Altså, jeg kunne bare høre en lat shotgun derude. Hallo, man løb så meget rundt, Carl, for vi skal gemme mig selv, så skal du have, Anders. Du skyder med shotgun. Nej, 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 det er nøjere, det her lort, jeg løber bare. Jeg skal væk. Jeg ved masser af, I røver med mig. Det er klamt. Det er rigtig ulækkert, det her. Prøv at spække mig, Hjelte. Hjelte, prøv at spække mig. Ej, jeg spækker dig allerede. Jeg vil fuck lave det. Dreng, hvor han er i? Sig, hvor I er. Åh, hvis den bare kommer ind og... Nej, hvorfor er der en, der lyser? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 Carl. Er der en job? Carl! Carl! Hvorfor ser du ikke dig, Clark? Nede på albumet. Hvor er han, Mads? Giv mig min fucking shotgun, din doggy fried chicken. Ej, nu får du en shot. Let's go! Jeg skal, jeg kigger på dig. Kom så, brun sovs. Brun sovs, han vinder. Vi lyser ikke, det er gay. Ellers er det, ellers er det Kraks, jeg ved det ikke. Jeg tror, det er ham. Jeg tror, det er ham, der vinder. Ah. Jeg kigger lige på Kraks her. Kraks, skal du komme her, Kraks? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Man kan ikke se mig, jeg bliver sgu helt med den her. Hvorfor gemmer du med en pæl? Hen ved det der cafeteria. Der om bagved, der hen, hvor du løber nu. Hvor du så står i et rum, hvor du ikke kan komme videre, hvor du bare står. Det er skidt. Ikke, du er lige... grøn hul, du skal bare lige løbe derover. Det er ikke den vej. Derover, derover, hvor du sigter. Der, ikke, og så skal bare lige, Og der ligger bare en død person. Fedt, tror han det er. Og han er lige, sådan... Hvis du går ned... Hvis du går ned... Hvis du går ned og trappen... Hvis du går ned og trappen derhen, så er han klar, og så... Carl, ligger bare den og død. Carl, ligger bare den og splat ud. Ja, prøv at se, han er sådan, hvis du går op ad trappen... Hvad for en trap? Jeg kan sgu ikke se halvdelen af det her map. Ikke den der vej, bare lige ud, og så til venstre. Ej, hov. Bare skarpt højre. Skarpt højre. Hvad du jeg kan bare høre en el-ting, der bare bliver ved med at køre der. Okay, lige bliv der. Ja, den er den. Skyd nu! Skyd ham! Skyd ham! Skyd ham! Skyd ham! Simon, du må ikke have lys! Skyd ham! Simon, skyd ham! Kom så, der er krak. Skyd ham. Nej! Hallo gutter, gutter, jeg skal sige noget vigtigt. Ja. Jeg spiser Pringles. Jeg spiser vingummi. Jeg spiser Doritos. Doritos? Jeg fanden. Vingummi? Nej, fanden. Jeg spiser grønne bananer. Jeg blev imposter. Jeg spiser fucking broccoli. Ja, ja, men jeg... Jeg skal over til dig, Carl. Carl, jeg skal over til dig. Det kan jeg godt sige. Hvem er det? Hvem er? Kom, kom, Carl, Carl, Carl. Det er mig. Nej, det... Han skal fortælle det. Det er Maja, Maja. Det er Mads. Mads, Mads, er det dig, der morder med? Okay, fuck. Ikke lys, ikke lys! Lige her, lige her. Jeg kan bare høre, at der er skidt. Fuck, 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 din tape! Nej! Ja! Ja, fuck, du er mål! Ja, jeg fik dem! Mads, du er pisse, du er! Åh, jeg fik en chok. Han er... Madsen fik 3.000 et eller andet for at dø. Lukker jeg over og hænger mig selv i 60, tjener jeg 3.000. Ja, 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 ja. Åh, nu okay, jeg, nu jeg morder nu, jeg er fandme morder. Okay, hvad er så, Carl? Åh, oh, nej, jeg er lort. Hvem skrunker ved siden af mig? Det er mig, tror jeg. Hvem er? Det er mig, det er mig, det er mig, det er mig. Jeg tror, det er mig. Ja, men det er mig. Hvem er det her? Hvem er det her? På mig, hvem er på mig? Er der ham der der? Nej, okay, okay. Hvem på mig? Dring mig på mig. Dring mig på mig. Jeg ved, han er lige bag. Fuck, det er crazy. Det var lyst, det var lyst. Vi alle sammen går til attack på én gang. Ja, ja. Det er klart. Jeg kommer med, boys. Jeg skal være her. Slap mig! Slap mig! Slap ham! Slap ham! Slap ham! Nej, jeg dør! Slap ham! Slap ham, brug så! Ja, vi gider, jeg gider ikke engang gemme, jeg går bare... Nej, jeg går bare fuld på. Fuck yeah! Jeg gider ikke engang prøve. Baba Bowie. Nej,
Nej, hvad? Jeg vidste ikke, hvor han var. Jeg vidste ikke, hvad skete der lige der? Winners, okay. Fuck, jeg fik et hjertestop. Ja, det gør man. Den op til venstre. Nej, nej, den midt, den der med kød. Missile. Slasher, slasher, slasher. Vi skal spille missile base slasher. Nej, vi skal spille slasher. Ej, drenge. Der kommer til at være mig. Ej, jeg kommer til at quit jobbet. Ej, hvor dumt. Ej. Okay. Se, det er sådan et dårligt map der. Alle sammen på ham på en gang, han kan ikke dræbe os alle. Duncan. Duncan. Hvor er I, boys? Bare gem dig bag grisene. Au! Allah, hvad er det, hvis man lader os? Allah, Allah! Det gør du. Ja, det gør jeg ikke, yes! Jeg tror allerede, jeg ser ham. Må du ikke. Det er mig her, boys. Hvem? Boys, hjælp mig. Okay, kom her. Hvor han er i? Slå ham. Ej, det tror jeg ikke, hvor det er. Jeg slår på one punch. Ej. Ja, okay, hvem er? Mig. Min mor. Jeg er fag fra siden. Karl, jeg spurgte lige, hvad der var for sådan. Så kom. Jeg prøver at danke ham. Kom her, lørdag. Lige foran grad, synes jeg. Kom, der er en bag. Hallo, Ahmed! Nej! Jeg skal reload. Han ligner sådan ham der, han er sådan super. Jeg har en shotgun, boys. Det er human. Det bliver bare... Kom, vi går her. Nå, jeg ved, hvor I er. jeg slasher igen. Eller det er imposter. Hvor er vi det, mor? Det er Carl. Jeg tror, han kommer en hel dag nu. Nej! Væk, Carl! Væk! Gå væk, Carl! Okay, dreng, jeg vil også have med jer. Hvor han er i? Åh nej, jeg er slasher. Åh nej. Han lyser! Kom her! Fuck, det ligner fasmofobia. Lyser blinker bare sådan noget pis. Kom nu. Kom lige der! Han står lige der! Jeg dyder i alle nu. Boys, jeg er ikke lys. Han er lige der. Shotgun. Skib nu bare ære hjemme til. Ej, hvad fuck laver jeg? Nå, nej. Jeg putter ikke, hvad der er på trader. Kom med til, vi får shotgun. Nej, pis. Er det? Oh, okay. Jeg lukker ikke mig gennem så. Okay, du følger efter. Ej. Ej. Det var fucking lys, Stanen! Baba boy. Jeg kunne bare se, hvor I var. Okay, hvad med? Det er mig. Ja. Vi er. Okay, Kat, kom her, gemme mig her. Carl. Ja, fordi han ved jo, hvor vi gemte os før, jo. Ja, det er derfor, vi skal videre her. Jeg blev i chok. Vi tager den sgu her. Vi flikker ham. Okay, kigger han, kom. Gå lige ud og kigge, Mads. Altså, nu er det fandme ikke mig, der gør det. Jeg blev fandme shotgun i lungen. Kan jeg gøre mig? Au, au! Hvad er det, motherfuckers?
Hvad er det? Sådan der. Man kan bare se, at den der sidste billede der, så kunne man bare se, at vi alle sammen bare stod på ham. Nej, jeg. Er det noget dig igen, eller hvad? Ja, det spot kender jeg. Hvad? Nå, det er jo vildt. Wow. Hallo, vi gemmer os hen til, men den. Ja, så... Nej, det er alt for risk. Lys, jeg stænger lys. Ikke lys. Lad være med lys. Hej, Mads. Æbdom. Jeg kan seriøst ikke finde jer. Jeg ved, hvor jeg er. Ja, vi er på vej, Mads. Det store rum, hvor vi gemte os. Fuck, der ligger Mads. Madsen ligger bare død, den. Kom, vi gør det her, gutter. Jeg har sgu fundet af. Hej! Er nogen, der vil komme ud? Ja, Simon. Ej, nej. I andre, I er dårlige teammate. Ja, I er alle sammen herinde. Ikke? Nej, okay. Nå, er vi gennem? Jeg er væk fra Simon. Ja, I er dårlige teammate. Ja! Nej! Hvorfor kan man det? Ja! Prøv at se mig. Jeg er fandme. Jeg fandme, ja. Jeg er altid fandme. Okay, hvem er? Nej, jeg er heller ikke klasse. Det er heller ikke. Jeg tror bare, det er random person. Ja. Okay, det er Mads. Ej, det er sådan... Ej, der er lyst. Hallo. Hej. Man har ikke engang brug for det lovende. Hvem er det her? Ja.